I år 2000 tog Kamstrup en stor beslutning. På det tidspunkt var vi en serieproducerende virksomhed, meget manuelt montage. Hele branchen havde en måde at fungere på. Alt var masseproduceret, man tænkte i, at de enkelte stykomkostninger skulle holdes nede, men man tænkte ikke på, hvor store lager det gav, både hos producenterne, men også ude hos værkerne. Vi valgte at automatisere og lægge hele vores forretningslogik om. Det betød, at vi ikke skulle serieproducere 100 enheder af den samme konfigurering på én gang, men at vi skulle se produktionen som en etstyksproduktion, hvor vi først starter ordren op på det tidspunkt, vi vil levere to dage efter. Så vi har ingen hyldevarer, vi har ingen lagervarer. Vi laver det, kunden ønsker. Hvis vi kigger på de andre fordele, der kommer med customizing, så er det sådan, at hvert forsyningsselskab er unikt. I Europa vil vi gerne have ting i liter, i USA vil de gerne have ting i gallons. Så på den måde, så spørger vi vores kunder, hvad er det, I gerne vil have? Og så indstiller vi egentlig robotterne til at levere det, som kunden ønsker. Hvis vi kiggede på den første reaktion i markedet, jamen så gik vi på fjernvarmeområdet fra at være den tredje største i markedet, til at blive større end nummer to og nummer tre tilsammen. Alene på grund af de fordele, der kom ved customization og en automatiseret produktion. Kamstrup er gået fra at være en målerproducent til at være et systemhus. Og det har været en proces over 10 år, hvor vi er blevet dygtige til at levere hele projekter, software, datainfrastruktur, måler, services og hosting. Kamstrup arbejder rigtig meget med digitalisering, og det vil sige, at vi ser vores produkt til at udvikle sig til, at i fremtiden der er det meget højere grad fokuseret på de serviceydelser, vi leverer til kunden, i kombination med vores kerneprodukt, som er målerne. Med Kamstrups nuværende løsninger giver vi faktisk mulighed for at indhente ikke bare én måleraflæsning om året, som man gjorde med de gamle målere, men op til 24 i døgnet. Og det giver forsyningsselskaberne meget bedre mulighed for at optimere deres drift. Kamstrup tilbyder allerede i dag i høj grad portalbaserede løsninger med forskellige vinkler i forhold til kundens specifikke behov. Jo mere digitaliseret en ydelse er, jo mere transparent er ydelsen for forbrugeren. I højere grad så begynder vores kunder egentlig bare efter at spørge data. Så vi er allerede i gang med den næste rejse fra systemhus til data service provider. Og hvor vil det bringe os hen om 5 år? Det jeg vil gætte på, så handler kunderne ikke bare med Kamstrup, men så handler kunderne med et antal partnere, som hver især er dygtige til at indhente data eller at få data konverteret til værdi. Så jeg tror kun, vi kan sige én ting, og det er, at hvis det går hurtigt nu, så kommer det til at gå endnu stærkere gående fremad.